Nå, nu skal det bare se her. Nå, ikke med mig, siger Luffe. Du, vi er simpelthen kommet ind i en fiskeforretning. Og vi har lige forladt hotellet, som i øvrigt lige er deroppe. Ja, her. Her, på at kigge. Og nu er vi hernede, og det er fordi, det har jo ligget mig på sinde lige sikkert, jeg så nordmændene, at vi skal have vores danske flag op på en flagstand. Prøv lige, Luffe, og vis, hvad det er, vi har investeret i her. Således kan vi få det danske flag til. Og nu har vi simpelthen købt to af de her fiskestænger, der kan slå sammen og lave store. Og Luffe, det der, det ser stiligt ud. Yep. Jeg bakker det op 100%, yep. Og vi siger tusind tak, yep, til denne her skønne kvinde, der sælger os de her. Jeg vil gerne køre kortet igennem. I would like to pay and say thank you so much. This is the second one we have to make when we come home. Thank you. Altså indrøm, det ser da godt ud, ikke? Se her på vores flagstang her. Og så smukt det her hernede. Ligesom du lige får sådan et lille view. Der er ikke meget sne andet end lige lidt deroppe på toppen. Ja. Måske vi kunne få høre om sådan en lille and fra Slovenien siger noget andet end dansk. Jeg prøver lige. Nej, de forstår det ikke. En dansk and vil afgjort have kommet hen og sagt hej. Så jeg må lære det på slovensk. Se, jeg skal altså lige vise jer, hvor stile det her er. Her har du foran Luffe, som i øvrigt er gift med Jeanette, og så Annie og Stefan. Og prøv nu lige at se, hvilket syn. Og noget af det, der jo også er lidt sjovt ved at se, man er isfømmer. Prøv lige at se, Stefan, han går der uden overtøj med bare arme. Og uden halsteklæde og noget. Og så har du Annie bag fuld udstyr og vandre. Er det ikke festligt? Sådan er det at være isvømmer.